Madwar Malumba. Elele, Gang Madwar Malumba, Nukabene, Gang Madwar Malumba. Elele, Gang Madwar Malumba. I Nigeria lavede kamerahold for Danmarks Radio 3,5 timers tv-reportager fra Sudamissionens arbejde i 1965, dengang da missionærantallet i den lutherske kirke i Adamawa-provinsen i Nordøst-Nigeria kulminerede med godt og vel 90 udsendte. Vi er altså lige godt og vel halvvejs i de 100 år, Sudamissionen Mission Afrika har været der. Byen Numan har ca. 10.000 indbyggere, der næsten alle tilhører Batsiamah-stammen. Denne stamme lever af agerbrug og fiskeri på Benue-floden, mens et nomadefolk, fulanerne, ernærer sig ved kvæghold. Mens hovedparten af den sydnigerianske befolkning er kristne, er i nordregionen 60% muhammedanere. Den politiske ledelse i nordregionen ligger i muhammedanernes hænder. Man støtter de kristnes humanitære institutioner og lægger kun sjældent hindringer i vejen for de danske missionærers arbejde. Store dele af befolkningen i dette område tilhører imidlertid mere primitive religioner, hvor ofringer og åndedyrkelse er nærværende virkelighed, og hvor frygt for dæmoners vrede i allerhøjeste grad sætter grænser for menneskers frihed. For at en voksen kan blive døbt, kræves et vist kendskab til det Nye Testamente og til Luthers lille katekismus. Desuden må man have sagt sig fri for åndedyrkelse. Elda megeri ganda, ina yake baptismo zuwa cikin sunan Uba da na da da na Ruhu mai tsarki. Amen. Kirkens præsident, eller biskop, om man vil, er den 62-årige Akila Todi. Han er en leder med stor diplomatisk sans, hvilket også er nødvendigt, når forskellige stammer skal forenes i samme kirke. Biskop Akila har ved flere lejligheder været i Danmark, og han optræder med lige naturlig værdighed, når han deltager i kirkekonference i Helsinki, eller når han prædiker i en græstækket afrikansk landsbykirke. Biskoppen er den åndelige og administrative leder, hvilket medfører mange rejser. For at lette ham i arbejdet, har danske menigheder skænket ham denne bil. Men den er også den eneste ændring i biskop Akilas afrikanske hverdag. Mange afrikanere med uddannelse og stor stilling ændrer deres levevis, så de adskiller sig fra folket. Men det gør biskoppen ikke. Han bor stadig i sit lille hus i byens udkant. Hans mad bliver tilberedt af hans datter og hans kone på et bål på gårdspladsen, og hans hjem ligner de fleste andre hjem i byen. Også i sin kirkepolitik søger biskop Akila at finde en speciel afrikansk linje. Fire, det kan være. Du, lev sammen. Lev fri. Mens kirken er blevet en selvstændig institution, ligger skolearbejdet stadig under missionens ledelse. I de senere år er der oprettet en del regeringsskoler, men missionen driver alene 36 grundskoler, hvoraf de 12 har mellemskoleafdeling. Der er i alt 6.000 elever i disse skoler. Den nigerianske regering værdsætter i høj grad missionens indsats på det skolemæssige område og yder store tilskud til arbejdet. How are you? We are all right, sit down. Seminariet, der ligger i Numan, har 110 elever. Seminarierektoren er udgået fra missionens skoler, og efter endt universitetsuddannelse er han vendt tilbage til Numan, skønt han kunne tjene meget mere i regeringens tjeneste. I have returned to Numan because I feel it a special moral responsibility to come back to Numan
and help in the education of our people. I think that since the SUM Danish branch has been here for the past 50 years, it is only right that those of us who have the privilege of higher education should return home and help in the education of our people. And in the end, I want to appeal to all people in Denmark to try as much as possible to send us well-qualified people who will come to help us here in our education. And it is our prayer and hope that in the very near future, we shall produce men who will be able to take over the work which these people will be coming to do. I Numan ligger også missionens gymnasium, der oprettedes for 2 år siden. What do you think is in the bubbles? Manglen på undervisningsmateriel er stor. Dette simple fysikforsøg var faktisk det mest imponerende, man kunne vise frem i øjeblikket. Oxygen, yes. Udover den statsanerkendte og statsunderstøttede undervisning, drives der en omfattende undervisning med direkte missionerende sigte. Afrikanske evangelister tilbyder læseundervisning i de forskellige landsbyer. Den første danske missionær, der kom til Numan, var læge. Og sygdomsbekæmpelse udgør stadig en meget stor del af missionens arbejde. Dr. Hormøller, de er midt i stuegangen. Hvor mange patienter tilser de her på hospitalet? Ja, vi har her på sygehuset en gennemsnitsbelægning på 120 patienter. Ofte har vi langt flere, men regeringen anerkender kun godt 90 af vores senge, så ofte er der en svær overbelægning på de forskellige afdelinger. Og de får altså tilskud af den nigerianske regering? Ja, vi modtager et tilskud svarende til det antal sengepladser, vi har. Staben herude ved hospitalet er både afrikanere og hvide. Ja, det er den. Vi har jo en stor stab af danske sygeplejersker her. Og vi har 2 trænede afrikanske sygeplejersker for tiden. Ja. Men en hel del andre, som har en uddannelse her fra stedet, og som gør et stort arbejde, især i vores poliklinik. Ja. Og hvor mange læger? Vi er for tiden 3 læger. Dr. Bankert, som er vores overlæge, og så min kone og jeg. Selvom de muhammedanske ledere ikke hindrer missionærernes arbejde, tillader de dog ikke direkte missionærende virksomhed i de muhammedanske stammer. Men sygdom rammer også Muhammeds tilhængere, og der er store områder, hvor der ingen læge er overhovedet. For et par år siden begyndte missionen at sende en mobil klinik ind i disse områder. Han har været 10 dage her i byen, og behandlingen har ikke hjulpet noget. Nu kommer de med ham til os. Og rundt omkring på markedspladsen i det hele taget har jeg lagt mærke til en masse sjove skindrester. Der ligger 117 mærkværdige småting, som egentlig ikke har meget med husholdning at gøre herovre. Hvad er det, vi har der? Det er den lokale apotek. Og det er apotekeren, der sidder der med alle hans forskellige mediciner og forskellige ting, som skulle hjælpe folk imod sygdomme og hvad det ellers kan være. Og der er vitterlige ting imellem dem, som kan hjælpe. Skal vi prøve at se, hvad der er? Sanunka? Ja, Sanunka. Kan jeg lave her? Lave her. Ja, kan jeg nok have det? Kan jeg gøre det? Det var de sædvanlige hilsner. Det er de sædvanlige hilsner. Det skal man altid sørge for at have i orden, inden man begynder med folk. Ja. Hvis ikke man har hils på ham, så kan man ikke begynde at snakke med ham. Okay. Hvordan siger man ikke nemme nene? Hvordan det gik i det? Aha. Anna har der makker en kalfidashi. Det her, det er en klo af et rovdyr, og den hjælper imod forskellige sygdomme. Blandt andet, hvis en mand han føler sig svag, så skal han blot sjaffe, eller hvad hedder det, gnide sit skind ind med den her, og så bliver han stærk, og så kan han modstå mange forskellige ting. Er det ikke krokodilleskind, der ligger derovre? Jo, det er det ikke en stum krokodilleskind. Hvad må det imod? Det er regulær krokodilleskind. Hvordan ser I marken ind, meninde? Aha. Hvis mand han har gigt, eller noget i den retning, så skal han bare lægge det her på stedet, hvor gigten nu plager folk, ikke? Mm. Og så hjælper det imod gigten.
I den forfærdelige bagende sol her har jeg gået og fået en drabelig hovedpine. Tror du, medicinmanden her eller apotekeren her kan klare den sag? Simmerne wanna yai tambe a Canada maga nin siwon kai ne. Maga nin siwon kai ba. Eh da a samu. Aina. Amma wato gari ne ana shafa shi. Aha. An har noe, det er noe pulver som han smører på, det er det der ligger der over. Ngang madwar malumba nukabene. Ngang madwar malumba. FDF-kredsen i Gerda er på marstur ned gennem byens hovedgade. På en måde er det forkert, at den er her. Det foregår nemlig i jernalderen. Herude hedder det ikke FDF, men Boys Brigade. Instrumenterne er givet af danske FDF-kredse. En del af drengene går i skole. Der er 3 afrikanske lærere ved skolen og hen ved 100 elever. Der er ingen skolepligt, og mange må ikke komme i skole for deres forældre. Mange af drengene er gifte fra 8 år og op efter. Drengene er bange, for tiden for de store manddomsprøver nærmer sig. Også pigerne frygter noget, nemlig tatoveringsceremonierne, der er ved at begynde. Man kan også få sine sygdomme kureret i byen, enten hos medicinmanden eller hos den kvindelige danske missionær, hvis man tør. Hun rejser meget rundt i sit område. Der er flere hundrede kilometer til nærmeste europæer, og hun færdes mest på hesteryg, fuldt af sin bevæbnede afrikanske hjælper. Når hun kommer til en landsby, besøger hun først høvdingen for at få tilladelse til at snakke med landsbyens beboere, for at få lov at fortælle om den hvide mands medicin. Samtalen kan godt tage en hel dag, man har god tid. Det hænder også, som her, at en patient kommer gående fra sin landsby længere op i bjergene for at besøge denne mærkelige hvide medicinmand. Stammens medicinmand havde i 10 dage forsøgt at kurere denne kvinde. Kager af mudderblandet medicin sad endnu på hendes krop. 2 drenge fra kvindens landsby, der begge går i skole i Gerda, havde fået hende og hendes familie overtalt. På 3 dage var hun rask, men det betyder ikke, at patienterne strømmer til Erna Lindgaards klinik. Man tør nemlig ikke. For åndepræsten, for medicinmændene, manden for ånderne. De frygter for de underånder. De tilbeder dem. De faktisk går ud på åbne steder, hvor man mener, at de hører hjemme, og anråber dem om at vise sig. Og jeg for min part går meget forsigtigt til værks med alting, for at jeg ikke skal bryde ind i noget af deres gamle. Man kan næsten sige faktisk, netop i denne tid, det er begyndelsen til de store tatoveringsceremonier, netop disse måneder. Det vil dog sige, at det er ikke rigtigt. Det begynder ikke rigtigt at tage form før i april, maj måned. Men man har nogle fortatoveringer netop i disse dage. Hvordan henvender man sig til sådan en stamme? Med hvilke midler? Hvad siger man til den? Hvad gør man for at ændre deres levevis? Jeg står som et tilbud. Jeg vil sige, her står jeg med de midler, som jeg er blevet betroet. Kom her og få den hjælp, som vi gerne vil række jer. Vi står her med de allerbedste hensigter. Og med det evangelium, som vi er kommet for at bringe. Jeg mener, for at vise dem hen til barmhjertighed og til Guds kærlighed. Og derfor viser man dem ikke med magt, men igennem kærlighed og forståelse, at vi gerne vil hjælpe dem på en helt anden måde.